generelle samfundsform for mennesker har været landbrugssamfundet fra ca. 9 til 5.000 år før vor tid til ca. 1800 år efter vor tid. Vi lever i en ny tid. Det kalder vi for den moderne verden. Vores måde at leve på er meget mere moderniseret og vi bruger nogle helt andre ressourcer, end man gjorde dengang. Men hvad kendetegner egentlig landbrugssamfundet? Vi tager på Frilandsmuseet for at kigge nærmere på sagen. Det var typisk huse som disse, man boede og arbejdede i landbrugssamfundet. Man kan se, at det er tydeligt kendetegn med bindingsværket og småtaget. Og så er der også de meget lavere døre, da menneskerne i gennemsnit var meget lavere. Husstanden består af en familie af tjenestefolk afhængig af familiens indkomst. I husstanden fremstillede man selv sine forsyninger som tøj, mad, møbler, redskaber og bygninger. Arbejdet var opdelt med faste kønsroller. Man gjorde disse ting for blandt andet at overleve, men også fordi, at der var rigtig mange mennesker, der boede længere ude på landet, hvor der var rigtig langt til handel, og derfor var det nemmere bare at sørge for sig selv og sin familie. Der er rigtig mange ting, der spiller ind, når vi snakker om middellevetid. Blandt andet hvilke levevilkår de havde, hvor de boede, og om de sultede og hvilke sygdomme de havde eller fik. Sidstnævnte kan man diskutere, men sygdomme, der var i bondesamfundet, var blandt andet kirtelsyge. Nogle mennesker var så fattige, at de ikke kunne forsørge sig selv og deres familie. De levede under sultegrænsen, og det er det, vi kalder primær fattigdom. Sult er noget relativt og betyder egentlig noget i retning med, at der var nogle mennesker, der havde færre penge end andre. Fattigdom blev skelnet i to arter, nemlig primær og sekundær. Man kobler sult og fattigdom sammen. Var der ingen penge, var der heller ingen mad. Den sekundære fattigdom kan beskrives som følgende. En familie må ikke bruge penge på tog eller busbillet, folkelig underholdning, øl, cigaretter eller tøj. De må ikke sende breve, da portoen er for dyr. De må ikke give penge til kirken eller hjælpe nabo, hvis det har bekostning af penge. De må heller ikke være medlem af en sygekasse eller en fagforening, da det er for dyrt. For at kunne forsørge sig selv, var det mere eller mindre vigtigt at have stykker med jord, så man kunne dyrke afgrøder på. Dyrkningsfællesskaber er et centralt begreb, der består af aftaler om, hvornår afgrøderne skal sås, dyrkes, pløjes og høstes af bønderne. Landbrugsarbejdet var ofte ligeligt fordelt mellem mænd og kvinder. Alle hjalp til, også børnene. Man har fundet en dagbog skrevet af en ældre bonde, Eskil Sørensen. Han beretter for hver måned sin landbrugsproduktion og landbrugsarbejdernes udførelse. For eksempel marts. Hvis jorden er optøet, begynder manden at pløje, først med at fælde. Mandens karle begynder at save træer og skove, hvis de ikke har gjort det i forrige måned. Maj. Først i denne måned sås der byg, gæres og grøftes det, som ikke kunne nås i den forrige måned. Sidst i måneden sås bovede, og til sidst udsættes dyr og kreaturer på marker og græs. September. Nu pløjes og udjages skødningen, plukkes humle, stødes æbler og begyndes med tærskningen. December. Er mandens arbejde med at passe sine heste, karlen tærsker og fruen tæmmerne spinder osv.